Hej og velkommen til en ny video her på YouTube! Yay! Det var meningen, at vi skulle lave en rigtig fed intro, men så begyndte der at sne, så nu får I den sådan her. I dag skal vi lave FBI's fitness-test, og det bliver mega fedt. Der er faktisk et par stykker, der har ønsket det, og vi har lavet på andre fitness-tests tidligere. Blandt andet politiet og nu militær, og vi har lavet militær fitness-bane. Vi har rigtig, rigtig mange ting, så nu bliver det FBI, vi skal lave. Og vi er selvfølgelig dressed to the occasion, som vi har været i de andre tests, vi har lavet. Vi har nogle super lækre jakkesæt på fra Shaving New Tomorrow. Og I kan lige få et rigtig, rigtig, rigtig lækkert klip af, at vi er ude og hente og prøve det. Følgende er reklame for Shaping New Tomorrow, som er kendt for at have noget super, super komfortabelt tøj. Og de vil gerne sponsorere noget lækker klunds til os i forhold til, at vi skal løbe rundt lige om lidt, og vi skal lave armbøjning og alt muligt andet. Så får vi nemlig testet det to the max. Så det bliver pisse fedt, så der er ikke så meget andet for, end vi skal til at i gang. Der er nogle forskellige discipliner. Vi skal lave 2400 meter løb, vi skal lave 300 meter sprint, armbøjninger, mavebøjninger og måske pull-ups, hvis vi er gode. Og vi skal selvfølgelig også have rigtig tøj på, så jeg vælger at køre alt i dag i super lækre lædersko. Sidste gang vi havde en test, hvor vi løb 2400 meter, der fik jeg den her tid. Og nu må vi se, hvor meget værre det bliver i et par super lækre pudsede lædersko. Jeg har kun taget mig på at tage intro og billeder, så nu skifter jeg til løbsko. Og nu går vi i gang. Oh, ja. Han har curlet i squat racket. Ej! Og han har drukket din protein shakes. Nej! Jo. Nej! Hvor skal han fanges? 2 1 Hvordan føles jakkesættet? Det føles fandme godt. Altså, man tror ikke rigtigt, man kan bevæge sig i det. Man er så lidt nervøs for, det revner, det man er vant til. Pludselig så skal man bygge sko, og så føler det bare med. Skid! Jeg skal fandme ikke køre det squat rack. 1, 2, 3, nu! Ja, vi tager 10 og vi kravler dem, så er jeg oppe. Hvordan føles jakkesættet? Det er så godt, man. Var det godt at løbe i? Ja. Det var ikke bedre end shorts. Hvad? Det er bedre end shorts. Hvad? Ja. 45-76. Fuck! De her sko her. Den går ud til Shaving New Tomorrow. Ja. I må gerne lave nogle gode sko også, som man kan løbe i. Der ligner pæne sko for jakkesættet. Det fejler sgu ikke noget at løbe i. Nu skal Mikkel løbe de 2400 meter. Det bliver spændende at se, om han kan slå sin egen tid fra sidst vi gjorde det i jakkesæt. Fuck, det er dårligt, mand. Jeg så pisse hårdt, men det gik dårligt. Jeg løber kraftigt lidt 12 minutter. Jeg er fandme ringe. Jeg kan ikke gøre noget ved det. Det er det eneste, jeg kan blive til, enten ringe i form, eller jeg har det her tøj på. 3, 2, 1, løb! Lorte sko, mand. Fuck, nogle skodde sko. Det er pissegodt at løbe i det her jakkesæt. Det sidder altså godt. Og jeg har ikke hørt noget, der er knirket og knadet endnu på noget tidspunkt. Så det holder sgu distancen. Jeg kan godt mærke, at jeg har noget andet fodtøj og noget tøj på end sidst. Og at det nok er en 5-10 grader koldere.
Jeg kan ikke huske min sidste tid, men du kan lige klippe den. Der løb 2400 sidst. Det var løbetest. Sprint og løbetest. Lidt længere distance. 1,5 mil. Og lige om lidt, så skal vi i gang med det lidt mere styrkeorienteret. Mikkel er i gang med at varme op her bag mig. Men husk, at vi tilbyder online coaching inde på dofitness.dk. Så hvis du skal i form til en test eller en optagelsesprøve, hvis du bare gerne vil være strandklar, eller blive fucking stærk, så kan vi hjælpe dig, fordi vi er både uddannet og, som I kan se, så gør vi det også selv, og vi gør det ordentligt. Men lad os komme i gang med at tage nogle armstrækker. I får lige lynhurtigt reglerne for armstrækkere. Mikkel, han skal tage så mange som han kan. Hvis han stopper på et tidspunkt, så stopper testen, så det er en test til failure. Hans fødder skal have tæerne plantet, og der må maks være 3 tommer imellem fødderne. Hans hænder skal være 1-2 håndspredter ude for brystbredde, og han skal op i strakt arm, og han skal ned, så hans overarm her er vandret med gulvet eller derunder. Og det var lynhurtigt reglerne, I kan læse med ind på FBI's hjemmeside. Så når Mikkel er klar, så starter testen, fordi han skal bare starte, når han er klar. 1, 2, 3, 4, 5, 19, 20, 21, 22, 23, 36, 37, 38, 39, 40. Ned i tempo, vi ved. 41, 42, 43, 44. 44. Jeg vil ikke til den der test. Jeg tror også, jeg fik 0 på den. Det er bedre end for minus. 1, 2, 3, 4, 5, 26, 27, 28, 29, 30, 43, 44, 45. Du skal 47. Ja, det var stort. Lige for du. 47 til Kim. Hey! 3, 2, 1. Kør! 1, 2, 3. Starten. 14. 15. 26, 27, 28, 28, fucking 58. Er du sindssygt, mand? Det er sådan nogle rigtig hurtige mennesker, der gør det der. Det er sindssygt. Du er nok ikke tæt på 100 kilo. 3, 2, 1, nu! 1, 2, 3, 4, 5. 19, 20, 21, 42, 43, 44, 45, hold da kæft. Kom nu! 46, 46. Ja. Den sidste her, vi skal igennem, det er pull-ups. Og i en rigtig test, der må du kun lave pull-ups, hvis du samlet har over 20 point fra de tidligere. Så, jeg har vist to på mavebøjninger. Ja. Så det er ikke alle, der kommer så langt i den rigtige, rigtige test. Man skal hænge fra barn i strakte arm. Man må ikke holde smallere end skulderspredte, og man må maks holde 23 tommer spredte i hænderne. Så hvis man har nogle skuldre, der er bredere end 23 tommer, så er du på røven. Og man må ikke kippe eller svinge eller andet. Og reglerne er, at man skal fra strakt position til at hagen skal være over barn. Og hvis man stopper, så stopper testen. Så man skal køre konstant, ligesom med armbøjninger. Og du har lige så meget tid, du vil have. Så hvis du kan tage 1000 og bare køre 1000 minutter, så kører du bare. Det kræver så også, at du ikke holder pause i bunden. Det må du heller ikke. Du skal blive ved. Det skal være dynamisk. Uhuh, what the fuck, Carl! Otte. Jeg kipper. Det tæller ikke. Jeg kipper lidt. 7. 7. Ja, vi virker ringe. det er koldt, og vi fryser lidt. Så fik vi prøvet FBI's test, og det var både lidt snevejr, så skinnede solen lidt, så blev det lidt møgvejr igen. Men vi kom igennem nogenlunde. Jeg tror ikke, vi har bestået, men vi har da gennemført alt så godt, som vi nu kunne. Hvad laver du?
gaver. Jeg synes, det er virkelig, virkelig, virkelig koldt. Vi vil gerne endnu en gang sige tak til sponsoren af den her video. Shaping New Tomorrow. Altså, man kan sige ikke meget omkring vores præsentation, men altså, tøjet har sgu holdt. Ja. Det var faktisk, det var faktisk overraskende behageligt at løbe i. Det var fucking hårdt. Det synes faktisk ikke, det var ubehageligt at løbe i, eller lave de andre ting. Jeg synes, det klemte lidt rundt om armene, da vi skulle lave pull-ups, men det var så det eneste. En behagelig oplevelse. Det virker rart, at på også skjorten, der kan man bøje sig forover. Ja. Og så er så meget stretch, at de ikke engang op igen. Så til alle jer, der konfirmeres her i løbet af foråret, ikke? Det kan godt anbefales. Eller hvis du arbejder og gerne vil have behageligt tøj på og pænt tøj på, så er det virkelig, virkelig anbefalet. Det er værdigt. Vi skal runde videoen af. Så hvis du ikke allerede har gjort, så gå ned og subscribe. Det hjælper også sindssygt meget. Det betyder, at vi kan prioritere at lave endnu mere fedt content til jer. Det koster en krone for jer. Det er super, super, super lækkert. I kan selvfølgelig også huske at gå ned og kommentere hernede, hvad vi skal lave en anden god gang. Hvad for en test, vi skal tage fat i. Noget læringsvideo, vi skal lave. Hvad for noget helt andet tredje, fjerde, vi skal gå i gang med. Det er lidt jer, der styrer det, fordi vi kan lave alt muligt lækkert, og vi vil gerne lave det, I gerne vil se på. Og så skal jeg selvfølgelig huske at like. Jeg tror egentlig bare, det var det. Ja, så ses i næste video.